Der er ingen tvivl om, at designet betyder meget, når vi står i forretningen og skal vælge vores næste smartphone. Heldigvis er producenterne blevet langt bedre i de senere år til at producere telefoner af højere kvalitet. Vi ser ikke længere telefoner, der knager og brager, hver eneste gang man blot kigger på dem. Jeg har taget nogle telefoner med i studiet i dag, der alle sammen har et lækkert designudtryk. Vi ser nærmere og helt specifikt på en enkelt af dem, Huawei Ascend P6. Her står jeg med fire telefoner, der alle sammen, efter min mening, er lækkert designet. Apples iPhone 5s. Her er Sony Xperia Z1. Den har glas bagside. Det var jo lige præcis det, Apple gik bort fra på deres iPhones. Glas ser lækkert ud og er godt at røre ved, men det har den ulempe, at det er lidt mere skrøbeligt end f.eks. plastik eller aluminium. Og så bliver det samtidig også lidt fedtet at se på. Så har vi HTC One her, der jo har vundet priser designpriser, og det er der ikke noget at se til, for det er virkelig et lækkert og rigtig godt smartphone-design. Og så til sidst den, vi skal tale om i dag, jokeren i det hele. Den her hedder Huawei Ascent P6. Når man sådan ser P6, så ligner den jo så mange andre Android-smartphones, men når man drejer den en lille smule op, der er man det at den er en lille smule anderledes end konkurrenterne. Faktisk er den væsentligt meget anderledes. Den vejer ikke ret meget, og den er ganske tynd. Det er faktisk en af de tyndeste smartphones, der er på markedet. Lad os prøve at se den i forhold til iPhone, så du lige kan få en fornemmelse af, hvor, øh, hvor, hvor tynd eller hvor tyk vi taler om telefonen er. Den samlede størrelse er lidt større end iPhone, men det gør nu heller ikke noget, fordi det ekstra skærmareal, det giver lidt øh, bedre udnyttelse i dagligdagen, hvor jeg synes nogle gange, at iPhone den har en skærm, der er lidt for lille. Når man sådan lige umiddelbart ser den her telefon, så ligner den jo så mange andre Android-telefoner. Men så snart man får den drejet en lille bitte smule, så opdager man, at den stadigvæk er en lille bitte smule. For jeg kan sige ret meget anderledes end sine konkurrenter. Den er super tynd og super lækker og er lavet af nogle virkelig gode designmaterialer. Lad os lige se den i forhold til iPhone'en, så du lige har en benchmark på. Den stykkelse væsentligt tyndere end sådan en ny iPhone og også en lille bitte smule større, og dermed også med et større skærmareal. Og det er nu heller ikke så dumt i dagligdagen at have lidt mere plads til sine ting. Her i siden power skruer op og ned, og så er plads til SD-kort og SIM-kort, der er opladerstikket stikket her i toppen. Plads til micro USB. Og så her i den anden side, der finder vi hullet til headset-indgangen, der er skjult af denne lille metaldims, der bruges til at prikke SIM og SD-kort ud med. Men sådan et design her, det kommer selvfølgelig ikke uden kompromiser, for det her det er jo ikke en fuldstændig over -top smartphone. Det er en telefon, hvor man er gået en lille smule på kompromis med de tekniske detaljer i telefonen. Ikke på en måde, at det har givet en så stor ulempe, at den ikke er til at bruge, men jeg synes bare, at du skal vide, at det her det er jo altså ikke sådan en super power telefon. Den har dog stadigvæk en 1,5 GHz quad-core processor, den har GPS, den har GLONASS, FM-radio, 8 megapixel kamera her, og ikke mindst 5 megapixels frontkamera, så du kan tage nogle rigtig lækre billeder af dig selv. Og så er den Bluetooth i version 3.0. Samlet set der giver hardwaren en, en benchmark score i uh, Antutu benchmark vi bruger her på 11-12.000 point. Og det er jo ingenting når man sammenligner med en Samsung Galaxy Note 3 der hurtigt scorer mellem 35 og 36.000 point. Men det skal du ikke tænke over for i dagligdagen der fungerer den her telefon ganske glimrende. Der er gjort en hel del for at gøre brugertilpasningen så optimal som muligt. Du kan ved at holde fingeren her for eksempel vælge og skifte overgange på telefonen. Og der er en lang række forskellige. Det der er fælles for alle de her overgange er, at de alle sammen fungerer super lækkert og super flydende. Noget af det, du måske ville have lagt mærke til her, er, at der ikke er nogen programmenu. Tag vi lige Sony-telefonen herover, så har vi en Android, som vi kender den. De forskellige ting på dine forsider. Og så her. Alle ens programmer. Det har Huawei løst på en lidt anden måde, nemlig ved at lægge alle programmer og genveje ud på forsiden her, og så organisere det i forskellige mapper. Og hov, det minder jo faktisk lige lidt om noget, vi kender herfra. For det er der selvfølgelig mange, der har været glade for på den her type af telefoner hvor tingene også ligger ude på forsiden, og hvor man også selv organiserer tingene i mapper. Det kræver lidt øvelse og tilvænning lige at få styr på det, men når man først har fået styr på det, så lad mig sige det på den måde. Det er ikke noget, man sådan savner at have mulighed for, altså at have tingene gemt bagved. Man kan altid lave en mappe og putte tingene i og løse det den vej rundt. Huawei har gemt en række små overraskelser inde i indstillingsmenuen. Du kan fx se her tilstand, så du kan bruge den med negle og handsker. Men Endnu bedre er det her punkt, der kommer her, bevægelsestyring. Her er nogle små muligheder for at vende telefonen, når den ringer, så slår den lyden fra, og du kan, når du tager telefonen op, og den ringer på bordet, så reducerer den ringestyrken, så snart du tager den op til øret. Der er også en hel masse forskellige muligheder for at justere sig igennem strømforbruget på telefonen, så man får den til at holde endnu længere, end det den gør i forvejen, og i forvejen, der holder den faktisk rigtig, rigtig godt batteri, den her telefon. Og så er der jo meget snak om sikkerhed på telefoner. Udover det sædvanlige sikkerhedspunkt på telefonerne, som vi har her, så finder vi også tilladelsestyring. Her kan du overvåge, hvad telefonen kan og ikke kan i forhold til de forskellige applikationer. Her kan jeg fx se, hvad for nogle apps, der må sende mig pushbeskeder. Og her kan jeg se, hvilke programmer eller applikationer, der har adgang til mine kontaktpersoner. Og det samme hernede i placeringsadgang, det er de apps, der har adgang til at aflæse min placering i systemet. På de tidligere telefoner har Huawei haft en udfordring i forhold til tastaturet til beskeder, der er ganske simpelt ikke har været særlig godt. På P6 er det blevet løst. Tastaturet er rigtig fint, dog med en lille bitte arbejde. Bag. Her er mellemrumstasten, og den er i sagens natur, som du kan se, ikke særlig lang. Og det betyder, at man ofte kommer til at ramme punktummet her til højre for mellemrumstasten, når man skal lave mellemrum, hvilket jeg ikke synes er særlig optimalt. Her har du de grafiske smarties, og du har naturligvis stadig mulighed for at lægge telefonen ned og skrive beskeder på denne her måde. Dette her er ikke en 4G-telefon. Den har kun 3G, og så adgang til det trådløse netværk. Men her er det, i dagligdagen betyder det faktisk ikke ret meget. Fraværet af 4G gør samtidig, at telefonen holder en lille bitte smule længere strøm, for telefonen bruger ofte meget strøm på at skifte frem og tilbage mellem de forskellige mobilnet, og det er så en fordel, at det ikke er der, hvis man ellers er typen, der kan undvære det. Jeg har ikke haft problemer med at undvære det i testperioden, overhovedet slet ikke, for telefonen er i sig selv ganske effektiv. Her er vi fx inde på den fulde udgave af Jyllandsposten, og altså ikke bare den mobiltilpassede version. Jeg har telefonen her på et øh, trådløst netværk på 10 megabit download og en gammel router, så det er ikke noget særligt på nogen som helst måde, og alligevel ja, der synes jeg faktisk at telefonen her klarer sig ganske fornuftigt. Når du kommer i gang med at bruge den her telefon, så opdager du nærmest dagligt små nye finesser og detaljer i systemet. Her for eksempel mulighed for at vælge et helt andet tema end øh, det som vi så tidligere. Så kan man så synes om det eller lade være. Og hvis du ryster telefonen, så skifter baggrunden, og det er jo sådan noget, der ligesom kan sætte, lidt, sætte lidt kolorit på ens tilværelse. Huawei Ascent P6 er, som du kan se, en rigtig lækker telefon til lige under 2.500 kroner uden abonnement. Så måske en oplagt julegave, hvis du ønsker at få dig en Android-smartphone, der fungerer lidt bedre end gennemsnittet på det her prisniveau, men samtidig også har et design, der skiller sig ud. Testen her ender på 4 ud af 6 stjerner.